Er det ikke svært også, at, når man har været i krig, og man ligesom øh, har været udsendt og, og er i det her miljø, at, at så gå tilbage og blive civil igen? Fordi jeg kan forestille mig, hvad jeg har fået at vide øh, af en kammerat, der der kender mange fra for Forsvaret. De siger, at det er ren overlevelse for folk, der kommer tilbage fra militæret. De tænker ikke på alt muligt andet. De tænker at kun overlevelse, det kan ikke være kampsport. Det kan ikke være, der skal ske noget. Mm. Altså, man kan ikke sidde stille og have et almindeligt kedeligt liv igen. Det er svært for mange, når de ja. vender tilbage. Ja, men det, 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 er jeg helt enig i. Det er super svært, fordi du kommer fra en verden, der er baseret på et så intens fællesskab. Du er altid vant til, at der sker noget. Du er vant til nye oplevelser. Du er vant til at blive, få en dosis adrenalin relativt ofte. og At komme tilbage til en trivial og forudsigelig hverdag kan virkelig være svært at håndtere for mange soldater. Fuldstændig forståeligt. Um, men det kan, det kan, det, kan, det kan jo skyldes mange ting. Det kan jo skyldes, at man er på flugt for et eller andet. Hvis du virkelig har været grim, igennem nogle grimme ting, så kan, så, kan, så kan, det at arbejde og hele tiden være beskæftiget med nogle ting rent mentalt, det kan være en flugt for det, du kommer fra. Mm. Så det kan være et sundhedstegn, fordi man kommer fra en verden, hvor der sker noget, men det kan også være et tegn på, at man ikke er rask, hvor man simpelthen hele tiden er på flugt. Og det er noget lort, det skal man gøre noget ved, fordi man kan ikke bare få slettet de der ting på harddisken. Mm. Men, det er en fuldstændig valid pointe, du har, ikke? og der er fandme mange soldater, der døjer med det lort der. Ja. Er det virkelig, synes du, at, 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 at Danmark tager sig godt nok af de mennesker, der bliver ramt? af PTSD og andre ting? Vi begyndt at kunne forstå det, men, men det kommer for sent, som det ofte gør med, med systemer i samfundet. Altså tingene begynder først at blive forbedret, når der har været, han har sagt, lige på bordet, ikke? og der har været tilstrækkeligt mange negative erfaringer, så er det først der, man reagerer. Desværre mm. laver vi, vi ikke et samfund, hvor man ofte er proaktiv, men du er altid reaktiv, ikke? og det kommer altid bagefter. Så et eksempel er, at de soldater, der var udsendt til Balkan i 90'erne, som nu er på min alder, de fik jo ikke noget hjælp overhovedet. De kom hjem fra mission, og de har set grimme ting på Balkan. Rigtig grimme ting. Og de stod bare til en eller anden uh, pælt samling, som det hedder. Ikke? Og så stod der en eller anden uh, sener og sagde, er der nogen, der vil til psykolog fredag eftermiddag kl. 15.30? Nej, de er jo unge og friske, og de vil bare ned og drikke af byen. Ikke? Der ja. var ikke nogen, der, der sagde nej. Og så mange år senere, så kommer PTSD. Måske 10-15 år senere, kan den der PTSD så lige pludselig uh, komme til udtryk. Så kommer det snine. Så kommer det snigende. I dag er du blevet bedre til at samle op på de mennesker, der kommer hjem fra missioner. Du har sådan en afklimatiseringsfase, hvor du kommer til psykolog, og du bliver debriefet. Det skal og, man simpelthen efter. Ja, det skal du. Der kommer sådan et udslutningsforløb, tror jeg. Jeg ved ikke, hvad, det, hvad de kalder det nu om dagen, af den stil der, ikke? Så ja, man begynder at få styr på det, men, men, men desværre, for mange udkommende, er det for sent. Der må også være nogle, altså nogle ting, du har set, altså på dine ture ned til Irak og Afghanistan, der må have ændret dig fundamentalt som menneske for evigt. Altså, der må være nogle oplevelser, hvor det virkelig har... Ja, jeg ved ikke, om det ændrer mig fundamentalt. Mm. For, pff, det, det, ved jeg ikke. Øh, men men, men, men der, jeg har da oplevet ting, som har gjort et uudsletteligt indtryk på mig. Det er da klart. Altså, jeg har kendt nogle englænder, da vi var nede på ambassaden i, uh, i Bagdad. der er nogle engelske livvagter også. Ikke? Og der mistede vi en hel... Altså, ja, de kørte rundt i sådan nogle pansrede langfluser. Og dem... En, en flok af dem, fire af dem, dem kørte forbi en dag, og de var røget et baghold i en ID, altså det vil sige en vejsidebombe, og der sad de inde i bilen og brændte op, ikke? altså gutter, som jeg lige uh, som jeg kendte. Det så det, man. Ja, de kørte forbi, de sad inde i bilen og altså helt forkullet, Shit. Ja, ja. Uh, og, og, det er jo folk, jeg har snakket med for et par døgn siden. Ikke? Ja. Altså, men altså... Det er... Ja, og det er jo, uh, det er jo, uh, det er jo hårde sager, ikke? Mm -hmm. uh, men, men altså, det er ikke noget, hvor jeg, hvor jeg vågner sveddrøbende op hver, og hver nat, men, men det gør indtryk på mig, og jeg vil aldrig glemme det. Kan det ikke også virke nogle gange, som om du er med i en eller anden film? Altså, fordi tingene er så... Altså, for en almindelig person, øh, sådan hvad, lad os sige mig, øh, mm. som ikke har oplevet sådan noget, der, altså, det må, jo være, jeg forestiller mig sådan, at det er helt surrealistisk. Ja, ja, men, men, men det er det jo også. Ja. Altså, det er jo... Øh, altså, det er jo super brutalt. Det er jo en verden, man træder ind i, som hvor man lever, eller ikke lever, men man, hvor det går ud på, at man er i et, et, spil, hvor det går ud på at slå hinanden i jælling. Altså, øh, det strider jo i, mod, mod vores naturgrundlægning. Oh. Altså, at vi drager ud med et våben, ikke? og så skal vi ud og slå ihjel. Uh, det er jo ikke noget, vi... Mm. Synes jeg i hvert fald, at til højbenet for os. Ikke? Godt nok er at vi for en tur gamle jæger, og vi er vant til at jæger, Men, mm. men det var på savannen for at skaffe mad. Vi er jo ikke sat i verden for at slå vores artsfælder ihjel. Mm. Så den, den er jo tricky, og det er også der, hvor der er så mange, der brænder sådan på det lort og drager i krig.